Vi sidder her med Pelle Blakke, og hvis I sidder derhjemme og tænker, Pelle, ham har vi set sted før, så er det nok for 2009, hvor han vandt MGP med sangen Kun Min. Pelle, hvad har du lavet siden MGP 2009? Det er korrekt, det er mig. Jeg har været på gymnasiet, jeg er færdig nu. Nu laver jeg noget musik, primært med mig selv, har jeg lavet siden marts her i år. Men jeg prøver at etablere nogle forskellige ting, blandt andet her på station 10, hvor jeg har min daglige gang. Jeg har læst lidt om, at du har opvarmet både for Christoffer og Fante. Hvordan har det været? Det er skide godt, at du læser det. Jeg har også selv været der, men... Det er nogle koncepter, hvor vi ligesom prøver at blive sat i forbindelse med nogle etablerede artister i DK, og det rykker super fedt, synes jeg. Selvfølgelig er der milevidt forskel på at optræde sammen med Christoffer, hvor det kun er 13-årige piger, og så Wafande, hvor at det dels nogle gange bare er børn, men andre gange er fulde 25-årige, som bare er kommet til byen for at høre Wafa Bang Ding, ikke? Så det er spændende at få lov til at prøve så forskellige arrangementer. Ja, du har selv lavet to singler, der hedder Jorden Rundt, og Ha' det hele med. En, der hedder Rundt om Jorden. Ja, Rundt om Jorden, og Ha' det hele med. Det klipper vi bare. Og i Rundt om Jorden, der synger du, du kender mig med B, men kald mig bare Pelle. Ja. Ja. Hvad er det for en betydning, den har? Man kan sige, Pelle B har ligesom er blevet sat i forbindelse med MGP. Og det er ikke, fordi MGP er noget dårligt. Det kunne jeg sagtens sidde og sige, men det ville være løgn, fordi MGP har været en super fed ting og en super fed mulighed for mig at få lov til at lave mit eget album og sådan. Men fra nu af, så har jeg brug for at stridte lidt væk fra MGP og sige, hey, jeg har groet noget skæg. Og så prøve på den måde at frigøre mig fra MGP-regi. Skriver du så selv din sang nu? Ja, altså... Lige efter MGP, der lavede vi jo en CD, og det er lidt sjovt, så det synes jeg, du skal høre. Fordi der havde vi jo 2 uger til at lave 10 numre, så det var rimelig presset. Og så fik vi Sander, Rasmus Ebak, nogen jeg heller ikke kender, ind over og fik ligesom lavet den her plade. Nu der sidder jeg jo primært alene med det, men selvfølgelig er der andre, som er inde over det. Jeg har et band, som jeg nogle gange reflekterer en lille smule med, og lige deler lidt info med, men det er stadig mit navn, der står. Ja, har du så et forbillede, når du skriver musikken, som du ser frem til? Ja, det har jeg. Altså, jeg kan godt lide LOC. Jeg så ham på Nibe i år, og det var sejt. Han har sådan en fed energi, uden at det skal være high fashion. Fordi der er nogen, som laver fede sange, for eksempel Top Gun og Kato og de der, de laver nogle hits, ikke? Men deres show er meget, meget det samme, og der er LOC ligesom bare valgt at være sådan en gadedreng-agtig ting, selvom han er alt for gammel til det. Så det kan jeg godt lide. Det der med originalitet, det har sin egen charmerende stil, heldigvis. Ja, udover personer, er der så noget i din hverdag, der inspirerer dig til dine sange? Nu er jeg jo så heldig at arbejde på Station 10. Et ungdomshus her i Aalborg, hvor der er et kreativt miljø med film og musik og live radio. Og de mennesker, der går hernede, de inspirerer jo en, fordi de laver også, hvad de har lyst til. Ikke? De har lige præcis de interesser, som jeg også har. Og det er fedt at kunne spare med dem, også omkring musik, selvom de laver alt muligt andet. Hvilke lytter vil du så ramme? Nu siger du, er sammen med en del unge. Er det de unge, du gerne vil ramme, eller er det mest familiebrugere? Selvfølgelig. Altså, hvis den kommer på P4, min sang, så kommer den på P4. Det vil passe mig helt fint. Jeg har ikke noget imod, at min mormor hører min musik. Men... det er jo primært målgruppen fra 13 år op, som jeg rammer. MGP, det er for 7-12-årige. Så man kan sige, hvis den yngste MGP-seer var 7, da de så mit program, så er de så 12 år nu. Så det er de der 12-13 år og op. Jeg prøver bare at lade dem følge med. Ikke? De kender mig, så er det lettere at komme ind på den målgruppe. Men altså, det der målgruppesnak, nu laver jeg bare musik, fordi det er fedt. Så hvis, også fordi min mormor synes, det er fedt, men altså, det er sådan, der er nogle forskellige, der lytter til det. Ja, hvor vil du gerne hen med musik? Altså, er der nogle steder, hvor du tænker, den scene vil jeg gerne stå på om nogle år, eller? Jamen helt sikkert. Jeg har store planer om Skanderborg Festival, fordi det har været sådan en familiefestival for mig i rigtig lang tid.
nu har vi spillet på Nibe, så nyt kapitel. Men det er helt klart næste sommers mål. Det er jo bare, det er jo et år frem. Hvem siger, der ikke kan ske meget mere? Lige PT, hvad er det fedeste, den fedeste oplevelse der for dig? Hvad vil den så være? Ja, det vil nok være, at der kom en Christian Karlqvist eller Christian Møller fra Universal og sagde, hey, det der, du laver, skal vi ikke lige putte 100.000 i det? Fordi det der i virkeligheden mangler, det er den promotionelle del. Jeg laver noget musik, som jeg synes er fedt, og jeg laver nogle videoer, som jeg synes er fedt. Og jeg har en eller anden fanbase, men vi er meget intime. Altså, vi er jo et par tusind mennesker, som kender til Pelle. Ikke? Og det ville jo være fedt, hvis det pludselig eksploderede. Det kræver så bare lige money cash. Hvad arbejder du på lige nu? Er der noget, vi kan få et smugkig eller et lyt på? Jamen, vi sidder jo i ilden her med det hele, men det er sådan, at det er så hemmeligt lige nu, har jeg fået at vide. Det er jo ikke mig selv, der bestemmer sådan noget. Men jeg har fået at vide, at det er så hemmeligt lige nu, at jeg simpelthen ikke må fortælle noget. Men jeg kan fortælle, at sidste video blev lavet af Station 10, og det kommer den næste video også til. Og den nye sang, den bliver lidt mere rå end de andre. Det glæder vi os til. Sådan lidt sur, måske. Ja. Hvad laver du så ud over musikken til daglig? Jeg arbejder med unge og børn som musikmedarbejder på forskellige fritidsinstitutioner i Aalborg. Så det er også noget, jeg godt kan lide. Selvom de der børn kan være nogle... en gang imellem. Ja. Hvor ser du dig selv om 5 år? 5 år. Jeg har lige lavet en 2-årsplan med mit bookingselskab. Men om 5 år, så er jeg jo gammel. Så er jeg 24 år, og så på den her tid, så sidder jeg nok og spiser aftensmad med en sød kæreste eller et eller andet. Forhåbentlig er jeg flyttet ind med nogen, jeg godt kan lide. Men musikmæssigt, så kører det ret godt for mig om 5 år. Ja. Der går det godt. Lige nu er jeg jo i sådan en fase, hvor det hele er sådan mister næsten-agtigt, ikke? Hvor at det er næsten brudt igennem, og næsten blevet et hit, og vi har næsten fået en tur. Altså alt sådan noget, hvor det næsten kommer ind i sætningerne. Og jeg glæder mig til, at det ikke længere er til stede, men at nu er det en tur. Nu er vi blevet et hit nu, og så fremdeles. Hvis nu der sidder nogen ude og tænker, Pelle, sådan et, så jeg vil være ligesom ham. Og ja, du, ja. Ja, okay. Så skal de jo komme ned til station 10, ja. Fordi det er jo her, det sker. Og så kan jeg jo undervise dem. I for eksempel sange, skrivning, men der er også, hvis man bare vil lave noget kreativt, så kan man jo også bare komme herned. Det er faktisk, det kræver ikke så meget, altså man skal selvfølgelig have en idé selv. Det nytter ikke noget, at man kommer herned og siger, lav noget for mig, fordi så sker der ingenting. Men hvis man gerne vil lave det, som jeg laver, så skal man have en god idé. Den gode idé, den er langt hen ad vejen. Altså, hvis den gode idé er langt hen ad vejen, det vigtigste, det bærende element. Har du nogle sider eller noget, man kan følge dig på, hvis man er rigtig interesseret? Ja, jeg sad allerede og ja. Skrev. Men man kan gå ind og følge mig på Facebook og Twitter og Instagram. Og jeg hedder for det meste bare Pelle Blakke, ud i et. Og på Facebook er det vist bare Pelle. Super. Vi siger tak til dig, Pelle. Det var så lidt.